Revygenren er kommet på skoleskemaet på Mulernes Legatskole i Odense. Hvis I går ind på jeres OneNote, så kan I se, at jeg har lagt et forløb op, der hedder revy. Vi har lavet et undervisningsforløb sammen med Mulernes på 9 lektioner, som vi kører i dansk undervisning på gymnasiet. Så vi, det kan bruges på andre gymnasier, og dermed også få den her spændende genre gjort måske mere interessant for de unge elever. I dag vil jeg gerne have, at vi simpelthen tager brainstorming. Hvad ved I om revy? Altså, jeg ved faktisk ikke særlig meget om revy. Jeg kan egentlig godt lide revy, men jeg har bare ikke sådan set det. Altså, det er nok mest, fordi mine forældre har set det i fjernsynet, at jeg selv har set det. Nogen synes jo selvfølgelig, at revyen den er fantastisk, men der er også nogen, der er kritiske og måske siger, hvor er det, revygenren er på vej hen? Jeg synes, det er relevant, i hvert fald i dansk, fordi der er sådan et historisk perspektiv. Altså, det er en genre, der har kørt i Danmark næsten sådan 170 år. Så vi kan sådan slå ned i tiden med nogle tekster. Jeg synes i høj grad samfundsfag selvfølgelig er oplagt, fordi der det er politisk, men også der er musik. Jeg kan godt stå der. Midt for er der ikke noget lys i det her monstro. Projektet har nu kørt i 3 uger, og Lars Arvad er på besøg for at give de unge mennesker et nærmere indblik i revyen. Der skete jo så det i 90'erne, at stand-up'en kom ind i Danmark. Og for ligesom at få den plads, de skulle have, så var der nogle stand-upper, og det har jeg også talt med dem om, så det må jeg godt sige, der havde rigtig travlt med at fortælle, at det, de lavede, det var i hvert fald ikke revy. Så der er sådan ligesom opstået en kløft imellem stand-up og revy. Jeg kan se, at der er mange ting i det, og så må undervisningen jo også godt være lidt underholdende, og man kan også grine lidt af det. Men let's get real. I et ægteskab, der er der dage, der er yber nice og fucking skæggeren. Men der er også dage, der er skod nederen, hvor man må gribe sine boller og håbe, lortet holder. Er der noget, der er sådan for tabubelagt og for politisk ukorrekt, at man tager det op i en revy? Jeg er blevet noget mere hård med tiden og synes og har set vigtigheden af, at man godt kan tage seriøse emner op. Men det kommer også helt an på, hvordan man behandler dem, naturligvis. Man kan jo virkelig sige nogle krasse ting med humor, som man ellers ikke ville kunne sige, fordi humoren er sådan en afvæbnende ting, at man via humor kan få sagt noget af det, der også kriller lidt. Det vil jeg gerne have, at de får med herfra. Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg ved i hvert fald betydeligt meget mere om revy nu her, og det har også været rigtig spændende. I dag der skal vi helst have afsluttet revyforløbet, og det gør vi jo med den kæmpe store kombination på det, og det er, at vi skal se jeres produkter. Efter godt en måned er undervisningsforløbet nu ved at være slut. Hvad er det, I vil udtrykke med den? Altså, for hun nedværdigede jo virkelig sådan, nedgjorde Sofie Lindes oplevelse. Og det vil gøre lidt grin med at sådan, sige, hvor absurd det egentlig er. Normalt sidder man i dansk og måske analyserer en tekst, og det gør vi jo også her, men det her det er måske det er en helt anderledes tekst, og det er lidt mere sjovt på en anden måde, i stedet for at sidde og høre om det moderne gennembrud, måske. Der var nogen, som blev offer, men var det virkelig dig? Det tror jeg nemlig ikke. Bare en masse volapyk. Jeg kan mærke nu her, hvor vi har siddet med det sidste, hvor de har været kreative og innovative, der kan jeg mærke, at faktisk sådan lidt interessebarometer, det er kommet op, fordi at de skulle prøve at være lidt kreative. Jeg er en præsident fra Amerika. Jeg dater yngre kvinder, de objekter. Jeg ville date min datter, hvis hun ikke var min. Demokrater hader mig, når jeg så. Det er meget brugbart. Altså, man kan både som samfundsfagslærer og historielærer og dansklærer måske bruge det her. Så det er egentlig bare med måske at kaste sig ud i det. Jeg synes, det har været mega spændende. Jeg synes virkelig, vi har lært meget om sådan både, altså alle de forventninger, jeg havde, er i hvert fald sådan blevet indfriet. Vi har både lært om, hvordan revyen har udviklet sig sådan rent historisk, og hvordan den opstod. Og om, at en revy faktisk kan være altså flere genre i én genre. Jeg synes også, det er det, der gør revyen rigtig fed, at det netop ikke kun er underholdning. At man også sådan, altså man har det sjovt, og det er fedt, men at man også får noget ind på en eller anden måde. Som en ekstra afslutning på forløbet er klassen fra Mulernes Legatskole inviteret ind og se revyen Revolution, som spiller på Anarkist.
Det er en mega fed afslutning. Vi hygger os i hvert fald rigtig meget med at skulle herind og sådan, så jeg tror alle de glæder sig ret meget til ligesom at få lov til at se det rigtigt. Det er en god afslutning, altså at vi både har lært noget om revy, men så også ligesom får lov at se en endelig og så også live i stedet for bare at se det på computerskærmen, så jeg tror det bliver rigtig godt. Der skal sgu da ikke nogen kørestol ombord på en tømmerflåde for helvede! Vil du ekskludere handicapgrupperne? Puh! Da hans hænder strejfede hendes... To styks blandingsbatterier med galvaniseret nippelmuffer. Fra små spirvipper til store basser, Johnny har masser af kasser, der passer. Jeg synes, det var overraskende sjovt, faktisk, at de kom ind på nogle ret sjove punkter. Jeg kan virkelig godt lide det med tømmerfloden, de lavede. Det er ret sjovt. Ja, jeg tror, jeg har meget mere forståelse for... hvad de prøver at gøre ud over at underholde. Så men det var rigtig sjovt. Ja. Jeg kan se, at det kan jeg sagtens køre igen, og det er et forholdsvis kort forløb, og det er sådan rimelig komprimeret, så jeg synes, at det er brugbart, også for fremtiden og nye klasser. Mm.